Dansk intro. Ja, nej spørgsmål. Rosa. Hun er husmor. Er Rosa husmor? Ja, hun er husmor. Jakob. Han er maler. Er Jakob landmand? Nej. Han er maler. Anne. Hun bor i Glostrup. Bor Anne i København? Nej. Hun bor i Glostrup. Peter. Han bor i Tune. Bor Peter i Tune? Ja, han bor i Tune. Janina kommer fra Polen. Kommer Janina fra Polen? Ja, hun kommer fra Polen. Ali kommer fra Pakistan. Kommer Ali fra Tyskland? Nej, han kommer fra Pakistan. Ja, nej, spørgsmål. Verbum og subjekt. Er Rosa husmor? Er verbum? Og Rosa er subjekt. Er Jakob landmand? Er verbum, og Jakob er subjekt. Bor Anne i København? Bor verbum, og Anne er subjekt. Bor Peter i Tune? Bor verbum, og Peter er subjekt. Kommer Janina fra Polen? Kommer verbum, og Janina er subjekt. Kommer Ali fra Tyskland? Kommer verbum, og Ali er subjekt.